Goddag, mit navn er Pia Andersen, og jeg er sådan en helt almindelig mor og farmor, der er bekymret for nationens tilstand lige nu. Jeg er også bekymret for mine medmenneskers velbefindenhed. Desuden så er jeg næstformand for Folkepartiet, Jorden, Frihed, Kundskab. Jeg udsender den her video, fordi der er noget meget vigtigt, jeg gerne vil dele med alle. Jeg oplever hver dag, hvordan angsten har fået tag i mange af os danskere. I familien, blandt venner og kolleger, og også dem, vi møder uden for vores hjem. Danskerne, de blev bange, angste for smitte og død, og medierne, de er opildner til den her angst. De bærer endda ved til bålet, så angsten hele tiden kan ligge og ulme, og indimellem endda også blusse op. Men angst æder sjæle. Angsten lammer for handling, spærrer for fornuften, smadrer din tænkeevne. Angsten, den leverer stress, nedsætter dit immunforsvar, så du lettere bliver syg, og den adskiller familiemedlemmer og venner fra hinanden. Angsten laver splittelse i vores samfund. Der er absolut intet ved den her angst, der tjener os. Derfor så må vi finde veje ud af den. Og en vej for mig har været at få svar på nogle af alle de spørgsmål, jeg har stillet undervejs i den her epidemi. For eksempel, hvorfor kalder vi det for en pandemi, når der er så få, der bliver syge, og der er endnu færre, der rent faktisk dør? Hvorfor er det, at alle dødsfald tælles med i statistikken for covid-19 døde? Hvorfor lukkes befolkningen ned, i stedet for at man kunne opfordre til flokimmunitet? Hvorfor anvendes der test, der tester forkert? Hvorfor forbydes en medicin, der virker? Hvorfor er der masketvang, når masker ikke virker? Hvorfor skal nogle børn blive hjemme, når de ikke smitter, mens andre børn godt kan komme ind til deres institution? Hvorfor er jeg syg, når jeg ikke har nogen symptomer? Og hvorfor ødelægges landets økonomi? Vi fremmer arbejdsløshed, og der sker en masse konkurs blandt virksomheder. Hvorfor? Hvorfor? Der kan spørges i en uendelighed, og findes der så nogle svar? Ja, det gør der, fordi tilbage i marts 2019, så sætter en gruppe franske officerer af reserven sig for, at de vil lave en undersøgelse vedrørende den her pandemi. Og undersøgelsens resultat kan så læse i en rapport, nemlig den her. Og den har jeg sammen med 5 andre JFK'er og psykologen Eva Teglgaard oversat fra engelsk til dansk. Og rapporten, den har besvaret alle mine spørgsmål og endda leveret dokumentation for det hele. Det første lille del af rapporten, det er et resumé, hvor man sådan hurtigt kan blive sat ind i sagen, og derefter så kan man gå i dybden med mange forskellige emner, der vedrører rigtig mange temaer omkring den her pandemi. For eksempel så får du viden om viruset, du får noget at vide om de problematikker, der er omkring WHO, og der er også gjort en hel del ud af, hvordan du kan booste dit immunforsvar, og hvordan du kan få gjort kål på virusen. Selvom rapporten kan være noget trist at læse, så giver den også grund til optimisme, fordi man får gode råd om handlemuligheder. Og så er det sådan, at når man får svar på alle sine spørgsmål, når man ved, hvad det er, man er op imod, så kan angsten slippe taget. Stressen reduceres, fornuften og tænkeevnen, den vender retur, og lammelsen slipper taget i en, sådan at man
kan komme i gang med at handle. Derfor opfordrer jeg dig til at læse den her rapport, og jeg opfordrer dig især til, at du deler den med alle, du kender, og også med dem, som du ikke kender. Det er meget vigtigt. Og med ønsket om alt det bedste til alle danskere i de kommende år, her får du rapporten.